Finansministeriet oplyser jo, at normalt så skal det være 4% rentabel for samfundet, før man går videre med noget eller får det en god idé. Det her er lige over 3%. Hvad betyder det for det videre arbejde? Ja, det er klart, det er lidt nemmere, hvis det er over 4%, men det er ikke nogen showstopper, at det ligger på en 3-4% her. Specielt ikke, hvis vi har en overordnet politisk hensyn, der hedder, at vi vil have Danmark. I et sammenhængende Danmark, der er i bedre balance. Så derfor må vi kigge på det. Men det er klart, det er en politisk stillingtagen, om man vil afvige fra 4%-kravet. Jeg synes, at det her det er et vigtigt projekt. Nu siger du selv, at det er vigtigt. Altså, hvor vigtigt er det for dig? Hvad vil du gøre i det her? Jamen, det vi vil. Nu vil vi nærlæse rapporten. Den er jo lige kommet. Og så vil vi drøfte den med andre partier. Det her det er jo noget, man beslutter på tværs af partier med brede aftaler. Og så vil vi se, om ikke vi kan komme videre til næste trin, så kunne være en mere grundig undersøgelse. Der udstår jo stadigvæk en række uafklarede forhold, som skal undersøges nærmere, inden vi er på sikker grund, om jeg så må sige. Og der synes jeg, at vi skal gå skridtet videre.